Jeg hedder Mercedes. Jeg kommer fra Peru. Jeg ejer den firma Lima by Mercedes. Min signaturret er en ceviche mixto, så det bliver baseret rå og skaldyr marina i lime. Det bliver serveret med bananachips, ristet krums, med salt, søde kartofler og chili mayo. Jeg synes, det er meget spændende at være i Refen. Det er en dejlig sted, og det er en mulighed for danskerne at kende den peruvianske gastronomi. Vi ses på Refen!